Kampen mellem Kristus og Satan af Ellen G. White. Det er en bog, som alle burde læse. Kampen mellem Kristus og Satan er sandsynligvis den bog, der næst efter Bibelen fortæller mest om kampen mellem Jesus Kristus, Guds søn, og Satan, djævlen, altså den gamle slange. Kampen mellem det gode og onde. Kampen mellem det rigtige og det forkerte. Ja, den har stået på igennem mange, mange år, og den er stadigvæk en meget væsentlig del af enhver kristen person. Og derfor så er det en vigtig ting at vide, hvilken kamp det er, at det er tale om. Vi kan gå tilbage til Luther. Han kæmpede også den samme kamp, kampen mellem Kristus og Satan. Og denne bog er uden tvivl den bog, der på den mest bibelske måde fortæller om de oprigtige og åndelige kristnes kamp med djævlen, altså med Satan, og hans utallige hjælpere her på jorden. Det er både inden for forskellige trosamfund, inden for forskellige politiske og økonomiske magter. Det er inden for forskellige lande og organisationer, der på forskellige måde bekæmper Gud og Guds principper. Og denne kamp foregår stadigvæk. De sande og det retfærdige retningslinjer, som Herren har givet alle mennesker, det er dem, at mange bekæmper i dag. Ellen White har skrevet bogen Kampen mellem Kristus og Satan. Den blev skrevet af hende i 1884. Men der er et meget stort antal af kristne, det vil sige verdslige kristne, allerede på det tidspunkt synes, at de store afgørende sandheder, de blev fremhævet for mig. Det var sandhed angående tro, det var sandhed angående frelse, det var sandhed angående deres forhold til Guds ord, Bibelen. Og de var alt for rammende. De var alt, det gjorde alt for ondt at læse om dem. Det tilfredsstillede ikke de verslige kristne, de navnekristnes ønsker, og derfor blev bogen kun solgt i et meget lille oplag. Nogle år senere, så var der en gruppe, som mente, at denne bog, den burde udgives i en ny, men revideret udgave. Altså en ændret udgave. På dansk fik denne bog navnet Den Store Strid. Og den er kendt af utrolig mange danskere. Senere er der kommet mange, meget ofte, meget mere omfattende ændringer, og det har resulteret i, at de forskellige reviderede udgaver, de er udkommet under nogle andre titler, altså ikke Den Store Strid, som den allerførste. Nej, der er kommet nogen med navnet Konfrontation, eller Mod en Bedre Fremtid. Jeg ved ikke årsagen til, at man har skiftet navn på disse bøger, men det er jo på en måde den samme bog, og alligevel er der stor forskel. Der er nogen, der påstår, at det var Ellen White selv, der foretog disse meget omfattende ændringer, eller at hun i hvert fald ikke blev tilladt til. Det kan jeg altså ikke tro på. Og for øvrigt, så er en meget stor procentdel af de ændringer, der er sket, det er sket efter Ellen Whites død. Så det lyder lidt mystisk, hvis det er hende, der skulle have blivet tilladt til det. Nu kan du altså få en oversættelse af den originale tekst, som Ellen G. White skrev i 1884. Det er en PDF-fil, som vi har lavet, som du frit kan downloade.
Du kan også få det som en lydfil, en MP3-fil. Begge dele er gratis, men du er meget velkommen til at støtte udgivelsen af disse ting med et eller andet beløb. Du kan allerede nu i dag downloade Kampen mellem Kristus og Satan som en PDF-fil. Du har adressen her, og du kan også frit downloade MP3-filerne, hvor jeg har indlæst eller indtalt denne bog. Jeg vil dog sige, at på nuværende tidspunkt, november 2011, der er det ikke alle kapitlerne, der endnu er indtalt. Alle kapitlerne er der i PDF-filer, men det er desværre ikke alle kapitlerne endnu, som jeg har fået indtalt. Men det gør jeg så efterhånden, som jeg har tid at praktisere.